Prøv at se her. 2 stjerner. Ved du, hvad det betyder? Er du lige nu ikke dårligere end spejepølsen? Der er den her pige. Jeg er helt forvirret indeni. Hvad sker der? Det er Peter. Hej. Vi skal ud og løbe. Ja, nu ejer jeg din røv. Hej. Lonnie er løbet med en, der hedder Peter. Hvad med aftensmaden? Jeg troede, jeg vidste, hvad Lonnie ville have. Det er der ikke nogen hemmelighed, hvad kvinder de vil have. Læs det her. Okay, så det vigtigste i verden for kvinder, det er et herregårdsbryllup og pæne tænder. Fy for satan. Var det galt? Ja, du har dårlig ånd. Et øjeblik, der troede jeg, vi havde vendt dig forkert i stolen. Lonnie skal have et herregårdsbryllup, ellers mister jeg ikke. 10-4. Valpen på sæson skifter. Lad være med at fløjte. Modtaget. Lad være med at fløjte. Er der noget, jeg kan gøre for jer? Det er mere, hvad vi kan gøre for dig. Der er kun én vej ind. Sort, hvid, gul! Er du det? Jamen, så lyder det, når data er sat sig fast. Nej, det var bare min storebror. Er I tæt? Nej, der er 3 år imellem os. Kan vi ikke lige få noget is på det der? Ja. Det tager mig ud af mørket, og dytter mit hjerte op i lyset op og starte. Jeg ved ikke, hvordan du gør mig lykkelig, men du gør det. Ah, mit snørebånd, det er ikke... Gider du ikke lige holde den her? Nej, I var bundet. Vi ses.